Det jeg sådan også forbinder sådan med friluftslivet, det er også, at man skal have det rart. Så jeg har aldrig lavet sådan noget overlevelsestur, og hvor det sådan skal være, at man bliver er sulten og ikke sådan bliver træt af at være, ikke at få nok at spise og sådan noget. Det er vigtigt, at man har det godt og har den der lejrliv, hvor det er hyggeligt at få noget god mad at spise. Og så kommer solen. Ej. Og så kan man sige, så er man meget sammen med folk. Også om aftenen, og så er det en af vores forårser i forhold til, hvis man hyrer en guide et sted. Altså, hyrer man guiden, og så er man ude 2 timer, og så siger man pænt farvel. Hvor vi er sammen med folk, sådan, også om aftenen og sådan noget, så der bliver en masse socialt i det. Vi har kørt nogle rigtig gode spor, både i Trysil og her i Ringbæknes, tror jeg. Hvad hedder det nu, det hedder? Røgbæknes. Så er det lige en lille biltur hjem.